Før den her video starter, er der lige nogle vigtige ting, I lige behøver at vide. For det første har jeg skiftet difficulty'en til All Madden i stedet for All Pro. I kan se alle settings'ene her. Så har jeg også købt en ny center, eller backup center, som hedder Goodwin. 78 rated. Og så har der også kommet en trade i ligaen, og grunden til, at den er vigtig, er, fordi den involverer Michael Brockers. Jeg vil ikke give så meget, som St. Louis vil have for ham. Så i stedet for, så fik Cincinnati ham for en 6. runde pick i 2017 og en right guard. Og så gør jeg også noget andet, som jeg faktisk sagde i den første episode, jeg ikke ville, nemlig relocate til en anden by. Men eftersom, at der er rygter i virkeligheden om, at Oakland skal relocate til Los Angeles, så overvejer jeg faktisk at gøre det, så vi kommer til at hedde de Los Angeles Raiders. Så det vil jeg prøve i den her karriere. Men nu videre til videoen. Hej så folkens, I ved alle sammen, hvem det er. Hvis I ikke gør, så er det Torten her. Og velkommen til O.K. Coliseum, a.k.a. det sorte hul, a.k.a. hjemmebanen for vores Oakland Raiders. Og vi skal i dag spille mod The St. Louis Rams i preseason week 1. På sidelinjen har vi for The Oakland Raiders, Gerald Del Rio. Coach. Og på den anden side har vi Jeff Fisher, coach for the St. Louis Rams. Det er erfaring mod begyndere her. Selvfølgelig første kamp for Gerald Del Rio i forhold til head coaching for the Oakland Raiders. Tilbage efter returne er rookie DeBas. Og til at kicke off for the St. Louis Rams er Johnny Hacker. Så lav noget alarm for vores Oakland Raiders. All preseason week 1 er i gang. Den går til det bas på omkring 4-yard-linjen. Den tager den ud til 20-yard-linjen og bliver stoppet på omkring 23-yard-linjen. Omkring 19-20-21-yard-return her for rookien. Så nu på banen kommer Oakland Raiders quarterback Derek Carr of Fresno State. OK-sæson havde han sidste år. Lad os se, om vi virkelig kan finde form i år. Derek Carr kommer ud på første snap her, i en shotgun formation, og han kommer til at kaste den. Derek Carr under lidt pres, og incomplete. Så når vi nu har tiden, lad os lige tage en look på vores Oakland Raiders. Starter på offensiven. Før har vi den offensive linje, her har vi backs og receiver. Carr i en empty backfield her på 2. og 15 efter en penalty. Sender nogle signaler ud til sin receiver her. Derek Carr med nogle flere signaler. Han tager snappet. Carr dropper tilbage. Kaster! Incomplete. Forsøgte at finde Lee Smith tight end. Så lad os lige kigge på The St. Louis Rams defensive. Med en farlig defensiv linje og for den tage skyld linebackers. Men de har ikke den bedste secondary i hele verden. Så lad os se, om vores Oakland Raiders skal gøre noget ved det. Så jeg kommer 3 down og langt fra Carr. Han tager snappet. Kører den ud, og der er Lee Smith på en checkdown. Han får den første down og går out of bounds. 19 yards på det spil for Lee Smith. Og første completion i dag for Derek Carr. Her kommer Carr i en information med Murray in the backfield. Murray får handoffet, og han får den første down på 3. og 1. Fint løb her af Latavius Murray, som kommer til at blive en vigtig del af den her offensiv. Og her kommer Derek Carr på 1. og 10 igen. Derek Carr sacked! Af Nick Fairley, tror jeg det var, der kom igennem den store defensive tackle for St. Louis. Vi får vist replay her. Ja, det var Nick Fairley med en stor sack på Derek Carr. Så her kommer Carr på 3. og 21 efter en incompletion. Carr er direkte taget ned. Hvad i alverden skete der for den offensive linje? Aaron Donald kommer fuldstændig ublokeret igennem og får en sack på Derek Carr. Prøv at se der. Han har lige præcis 1 sekund der eller sådan noget. Wow. Her får vi lige et bedre replay på det. Her hvor den kommer simpelthen uden om centeren og bare tager Derek Carr ned i løbet af 2 sekunder. Wow, sikkert spiller Aaron Donald på den der. Så her kommer der et punt fra Marquette King. Og her kommer puntet så.
Og det bliver faktisk et rimelig dybt punt der. Det giver et godt punt, det der. Rigtig godt punt. Helt ned til 3-yard-linjen faktisk. Wow, sikke et punt. Men her kommer ny starting quarterback for the St. Louis Rams, Nick Foles, traded for the Philadelphia Eagles i offseason. Her kommer Nick Foles, shotgun formation på 2-4. Nick Foles dropper tilbage, og han finder Kenny Britt. Britt to 40-yard-linjen, 45-yard-linjen, og bliver taklet omkring midtbanen. Wow! Lidt for sat til spiller, jeg tror det var TJ Carey. Og så har Kenny Britt en helt åben bane at løbe på der. Wow, wow, wow. Første og 10 for St. Louis, Todd Gurley er backfield, han får bolden. Todd Gurley med et løb på omkring 4 yards. Og nu får vi lige et hurtigt kig her på St. Louis offensive linje. Og her har vi backs og receiver. 3 og 10 for Foles, her hvor de endnu en gang går shotgun, man in motion, Foles, kaster ned af banen, kort! Første down St. Louis! Sikke et spil! Her kommer St. Louis igen, igen shotgun formation, Nick Foles dropper back, og han vil løbe, sikke en tackling af Khalil Mack! Stort hit på Nick Foles, og nu St. Louis ned på 1-yard-linjen til 2. og goal. Forresten, vi har en kort skadesopdatering på et tidligere spil, hvor TJ Carey har fået en mindre skade, og han vil ikke komme tilbage i kampen. 2. goal for 1-yard-linjen. Her kommer Trey Mason. Touchdown! Rams! Trey Mason krydser linjen. Og desværre er St. Louis nu foran 7-0, kommer han på ekstra pointet. Her kommer Oakland på 3. og 4. Derek Carr tilbage. Derek Carr kaster lige smidt. Nej. Carr havde ham fuldstændig åben, men overkaster ham. Her kommer St. Louis på 2. og 6, efter de har fået bolden tilbage. St. Louis forstopper tilbage. Falls complete. First down St. Louis. The Rams er ved at gå på drive igen. Her er hvor Trey Mason er i backfield shotgun formation. Trey Mason får bolden på draw play. Trey Mason! Første down på omkring et 14 yards spil. 13-14 yards. Fint løb her af Trey Mason. Her kommer Rams nu tæt på red zone. Første er 10. Todd Gurley i backfield. Han får bolden. Todd Gurley. Godt juke move. Todd Gurley. Touchdown Rams! Sikke løb af Todd Gurley, hans første karriere touchdown. Så her kommer ekstra pointet af Johnny Hacker. Kick up. Og kick good. 14-0 St. Louis op til en forrygende start. Her med et 7-spil 80 yard drive. 3-3 Raiders, hvor Carr går option, og Carr får første down. Kun anden første down her i dag for Oakland på en read option af Derek Carr. Fint læst her. Den defensive linje hopper på den, og så får han en første down og slider selvfølgelig. Her kommer endnu en 3. down for Oakland. Denne gang er det en 3. down og 10. Derek Carr tilbage, og han kaster nu til siden, og der har vi... Ikke nok til en første down, men 5 yards, og det bliver 4. down og 5, og jeg tror, vi skal ud i endnu et punt. Så efter en quarter her i Oakland, står det Oakland Raiders 0, Rams 14. Vi vil spille tilbage lige om et øjeblik. Papa John's, the official pizza sponsor of the NFL. Velkommen tilbage her, hvor vi skal til at have anden quarter i gang her i Oakland. Herefter en Oakland 3 og ud til The Rams. Har Rams nu endelig en mulighed for faktisk at punte, eller det Oakland forsvaret for endelig trukket mod i et punt. Og tilbage og returne her, for vi returne for Oakland. Og det var Amari Cooper til omkring 30-40 linjen der. Kunne ikke lige se det herfra. Men tilbage på banen kommer Derek Carr.
Oaklands offensiv. Som I kan se, at de tre første drives for Oakland, alle tre endt i punts. Lad os prøve at se, om vi kan lave om på det. Her kommer Christian Ponder på tredje down, og det er selvfølgelig en udskiftning på quarterback-positionen her i anden quarter. Nu er det udskifternes tid. Her kommer Ponder! Incomplete på 3. down and 9, forsøgte at finde Roy Hello Jr. over midten, men desværre lykkedes det ikke. Og 4. down kommer nu. Her kommer St. Louis på den næste drive. Den hand up til Todd Gurley. Whoop! Laver lige et spin move der, og anden down og 3. 7 yard run der af Todd Gurley. Egentlig et fint spin move. For St. Louis er det også backups inden, så det er Austin Davis inden af quarterback under center. I formation, han dropper tilbage, og der kommer Wallace! Austin Davis er sacked på 3. down og 3. 4. down op, og St. Louis skal ponde igen. Sikke en god sack egentlig, og første sack i dag er fra Oakland. Oakland har bolden, første og 10 for Christian Ponder. Han sender nogle signaler ud til sine receiver og laver en audible. Første og 10. Ponder sacked på blitzen fra St. Louis. Og efter endnu et Raiders punt er St. Louis tilbage på banen. Her kommer et handoff til Todd Gurley. Whoop! Og så er Todd Gurley off to the bases. 2, 15, 10, 5. Touchdown Rams! Sikke en kamp for the rookie Todd Gurley. Her kommer Oakland igen på anden og 10. Ponder tilbage til at passe. Og den er kort. Nej, det er ikke nok til en første down. 3. og 1 kommer op for Oakland. Oakland her på anden og 12. Christian Ponder sender nogle signaler ud, hvor han er i en shotgun formation. Her kommer Christian Ponder. Ponder tilbage til at passe. Ruller ud til højre siden og completer. Yes, det er 3. og 5-4 stykker det der. Oakland konverterer ikke på 3. gang, men de vil gå for den på 4. down. Og det er et fullback handoff til Marcel Reese, og han får mere nok for den første down. Lidt farligt at det er Rio, men måske er det det, de behøver for at komme tilbage i den her kamp. 2. og 4 for Oakland, eftersom det er begyndt at ligne drive her. Play action Ponder. Ruller til højre side, og completion. Og out of bounds på 34 yard linjen. Her rammer vi 2-minute warning, så vi tager en kort pause her og vender tilbage med det her draft, der faktisk ser rimelig godt ud for Oakland lige nu. Vi er glade for at have dig tilbage her, hvor vi skal tage i gang med de sidste 2 minutter af første halvleg. Så herefter nogle dårlige udnyttede chancer, bliver Oakland til at tage et field goal. It was in this moment that Seabass knew he fucked up. Til jer, der viser meget med den. Ja, det der er en glitch. Og nu er St. Louis for god 4. position her på 1. og 10. Austin Davis. Complete! Ned af sidelinjen for en første down. Og kommer out of bounds for at stoppe tiden også. Split backfield for Austin Davis på 1. og 10. Dropper tilbage og kaster og finder Givens. For omkring 6 yards, og vi har en skadebane, når det er Givens dernede. Så vi tager en hurtig skadestimeout, og så er vi tilbage lige om et øjeblik. Velkommen tilbage her, vi er 3 og 1 for St. Louis og Austin Davis. Austin Davis tilbage at passe. Og complete! First down inside the 20 i red zone. Her kommer St. Louis igen med en første og 10. Det er 49 sekunder game clock, 29 sekunder play clock. Austin Davis tilbage at passe. Han har hele dagen. Og derover med den anden receiver. Touchdown Rams! Det bliver bare værre og værre det her. Vi har måske et sidste desperat forsøg her fra Oakland før halvlejen. Christian Ponder ruller ud til højre side og kaster dybt. End zone dropped. Incomplete, og det vil bringe os til halvlejen. Din score ved halvlejen er St. Louis Rams 28, Oakland Raiders 0. Hej så, velkommen til jeres halvlejsrapport i dag.
Som sagt før, jeres Oakland Raiders er bagud med 28-0 mod The St. Louis Rams. Herfra har vi nogle stats fra første halvleg. Den eneste gode ting, at Oakland virker tage væk fra den her første halvleg, er, at de har ingen turnovers indtil videre. Derek Carr spillede ikke særlig godt, da han kom ind. Christian Ponder spillede en lille smule bedre, men ikke meget. Og samtidig har Todd Gurley bare smadret vores defensiv. Austin Davis spiller heller ikke dårligt, og Nick Foles spillede heller ikke dårligt, da han var inde i kampen. Så ja, ikke så meget at sige omkring det. Vi bliver bare domineret. Så det har været jeres halvlejsrapport, bragt til jer af Verizon. Vi vil smutte tilbage til anden halvleg. Efter en hurtig 3 år ud til at starte, halvlejen med sit ud til, at Oakland nu får bolden tilbage via et punt fra St. Louis. Og det får de også her. Og det ligner, Cooper bare laver et fair catch. Ja, og den der ryger ind til endzone, så vi får jeres Oakland Raiders får bolden på 20-yard-linjen. Her ser vi lige en hurtig linje over, hvordan de sidste 3 drives er gået. Henderson, punt, missed field goal og end of half. Så ja, indtil videre stadig en shootout af St. Louis. Lad os se, om vi kan lave om på det. Men lige nu ser det desværre ikke ud til det, eftersom vi er kommet ud i endnu en 3rd down. Og punter går empty backfield her. Ponder, han har en fuldstændig åben mand over midten, han vælger også at tage ham. Og det er en 1st down. Fin broken tackle der, lige for kæmpet for lidt ekstra yards, så det er en 1st down, hans første reception i dag. Men det drive blev desværre ikke til mere end den ene 1st down, så nu er Austin Davis tilbage på bunden. Han ender op til Watts, der får sin første carry der, det ser godt ud. Yes, det var det også. 1st down, 11 yards for Watts. Og jeg kommer Austin Davis igen den her gang på 2nd og 9. Og det er Todd Gurley i backfield. Gurley får handoff. Gurley går op ad midten, og Gurley får en 1st down. 11-12 yards på lille løb der. St. Louis på en 2nd down og 7 her, hvor Austin Davis play action. Austin Davis ned ad banen. Tavon Austin til 16-yard-linjen. Fuldstændig åben på den play action. Her ser det ud til, at vi endelig har fået St. Louis ud i en 4th down, og det betyder, at de får et 4-goal ud af det her, ligner det. Det er et meget kort et af slagsen, så den skulle bare lige op. Ja tak. St. Louis fører nu med 31 point. Og her, hvor Oakland kom ud til en 2nd og 9, har der været et quarterback udskiftet. Det er nu med McLaurin, der tager snaps. Og McLaurin kaster for omkring 5-6 yards der. Her kommer Matt McLaurin på 3rd og 3. Matt McLaurin tilbage at passe. Han har rimelig lang tid. Her kommer presset. Og han faktisk kommer forbi presset. Og så er han ude at scramble. Og Matt McLaurin får en 1st down. Sikkert spil fra Matt McLaurin. Det er sådan noget, vi jo gerne vil se, tror jeg. Virkelig et godt spil af Matt McLaurin. Især at han undviger den defensive end der. Der kommer der sikkert en undvigelsesmanøver af Matt McLaurin. Flot spil. Her kommer Oakland på 2nd down og 10, hvor McLaurin laver nogle ændringer her. Matt McLaurin under center i en single back formation, ligner det. Og der kommer en motion der, og det bliver en pitch ud på siden til Hallou Jr. Og Hallou Jr. er afsted. Hallou Jr. laver en lille move, som jeg ikke aner, hvorfor han laver, men han får i hvert fald en hel del yards på den der. Rigtig godt løb af Hallou Jr. Matt McLaurin på en 3rd down og 6 her. 3 quarter ved at være slut, men McLaurin skal til at have snappet, hvis quarter ikke skal slutte inden. Der er lige 4 ændringer, og jeg tror bare, han lader den køre ud. Yes. Han lader den køre ud. 3rd quarter slut her i Oakland. Din score er Oakland Raiders 0, St. Louis Rams 31. Velkommen her tilbage, hvor vi desværre nåede til 4 down, så Sebastian Janikowski får lov til at forsøge sig igen. Det er nogenlunde samme distance, og den her gang ser du ud til at næle den. Ja tak! Oakland får point på bordet. Sebastian Janikowski giver dem 3. Her er Oaklands defensiv faktisk for tunge Austin Davis ud af en 3rd down og 3. Og det bliver et handoff, og det bliver et stop! Sikkert spil af defensive tackle Majoria. Her kommer Oakland så på 1st og 10. Det er Hallou Jr. i backfield i en shotgun-formation. Og han får handoffet, og han løber op i midten. Og det er et godt løb, det der for en 1st down. Men der er flag på spillet. Lad os se, hvad der kommer her. Og det er en holding penalty på Tony Bengtstrom. Og det er minus 12. 10 yards, sorry. Her kommer Matt McLaurin på 1st down og 20 efter penaltyen.
McLaurin ruller til højre side. Kaster Rivera med et rigtig, rigtig godt catch. Tippy toes på sidelinjen for en første down. Herefter et par spillere vores Oakland Raiders. Desværre blev skubbet ud en fjerde down, men det går for den. Og det bliver en pitch til Waterloo Jr. Og han er stoppet. Men der er et flag. Der er et flag på spillet. Så lad os lige se, hvad dommerne kommer med her. Nixon, det er en holding penalty igen på Tony Bengtsson. Wow. Og den bliver declined, selvfølgelig. Men vi har desværre også en skade til en Rams-spiller. Så vi vil komme tilbage lige med et øjeblik efter skadestimeouten. Så efter en hel del punts hver skin vej har Oakland nu bolden her på første og 10. Og McGregor kommer til at passe. Og det bliver en pass til Rivera. Han får en første down. Rivera har været effektiv i passing game i dag for Oakland. Og herefter endnu flere punts, eftersom det seneste drive vi så før ikke rigtig lidt til noget, så har Oakland bolden igen her. McGregor tilbage at passe. Og det er en interception. Ja, ja, ja. Det beskriver vel Oaklands dag rimelig godt, det der. Men McLaurin er spændt en rimelig god kamp, så det er faktisk lidt synd for ham, det der. Så jeg kommer sådan løbes på første og goal med 35 sekunder tilbage. De kunne sådan set bare løbe bolden nu. Og det gør de så også. Og ja, nu tror jeg bare, de der klokken løber ud. Oakland er interesseret i at tage timeout og lade den her pige gå længere, end den allerede går i forvejen. Men de holdt der trods alt. Sendt løbes til kun 3 point i anden halvleg, men jeg tror, vi er ved at nå til vejs ende i dagens kamp. Og jeg kommer St. Louis lige ud på banen her for sidste gang, mens tiden løber ud. Og der er dagens kamp færdig. De Rio taber stort i sin første kamp som head coach. Men husk nu, det er kun preseason det her. Vi kan nå at lave om på en hel del inden den rigtige sæson. Men den endelige score her fra O.K. Coliseum er St. Louis Rams 31, Oakland Raiders 3. Jeg har været rigtig glad for broadcastet til jer herfra. Og husk at blive hængende for vores efterkampen show her lige om et øjeblik. Men tusind tak fordi I så meget herfra. Og nu er vi sendt ned til studiet for, som sagt, efterkampen show. Tusind tak oppe fra kommentatorbåden, og velkommen til vores efterkampen show. Austin Davis havde lig af en dag for the St. Louis Rams, her hvor vi hører nogle efterkampen stats her. Forresten, de er bragt her af sneakers. Austin Davis havde en rigtig god dag med en quarterback rating på 138. Derek Carr med lidt af en bummer, uheldigvis. Lidt uheldigt, at han lige kastede en interception til sidst der. Matt McLaurin ellers havde han faktisk en udmærket dag. Todd Gurley fuldstændig løbet over os. Rookien havde lidt af en debut i dag, skal vi da lige love for. Hvor Hello Junior fik aldrig helt fat i det, grund til at han har så god en average, som han har, bare kun lige fordi han havde et stort play og sådan her og der, men ellers havde han faktisk ikke så god en dag i det end, vil jeg sige. Men hvis du har sådan en stor play i hvem, så kan det faktisk også godt lade sig gøre. Marco Rivera havde faktisk en rigtig, rigtig god dag. Tight end, the backup tight end, som muligvis kan få Campbell Lee Smith af starterrollen der. Det er i hvert fald en spændende kamp at følge i løbet af preseason. Husk også, efter vores efterkampen show, så altså har vi pressekonference med både owner og Del Rio for the Oakland Raiders. Blocking her, så havde vi faktisk lidt problemer, i hvert fald i starten af kampen, med at kunne forsvare Derek Carr for at gå ned, som vi kan se her, Rodney Hudson, det startens center, at lave 2 sacks i kun den første quarter. Det er altså ikke lige frem, hvad du vil se fra din bedste offensive linjemand. Så ja, også Taco, som I kan se, det er meget domineret Oakland, men det var fordi, vi var det hold, der var mest på defensiven i dag. Vi kunne virkelig ikke få vores offensive kørende. På den anden side, så kunne de heller ikke få deres offensive kørende nærmest hele anden halvleg, så vi ville ikke stoppe den lidt i anden halvleg, men på den anden side var det rimelig åbenlyst at se, hvad de ville lave i anden halvleg. De ville bare løbe klokken ud, så ja. Men i hvert fald også en hel del sex i dagens kamp. I hvert fald vores defensive linje fik i hvert fald vist en hel del. Og så Sebastian Janikowski, der havde lidt af en mis på et tidspunkt. Men
Ja, og så Marker King havde faktisk også en udmelding i dag i punting. Muligvis bare, når du har 8 punts, så er det altså også lidt et problem. Returning var der ikke så meget fra nogle af holdene. Ikke nogle af holdene fik virkelig sindssygt meget ud af returning. Men nu skal vi videre til Player of the Game. Og kampens spiller er rookie Todd Gurley. Rookien løb over os, han løb under os, han løb forbi os, han jukede os, han lavede spin moves på os, og han løb for over 150 yards og 2 touchdowns. Så simpelt er det. Sikke en dag for Todd Gurley. Og hvis jeg lige det, der spiller en gang til, for gæt hvad, det er nemlig også kampens spil, det der. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I så med i dagens broadcast. Og nu skal vi så videre til preskonferencen. Så ja, tusind tak, fordi I så med, og bye bye. Thank you. Where should I start? Of course, it was not what we wanted in our first preseason game, but we all know the negatives, so let's just focus on the positive things we can take from this game. There's, of course, not a lot of them, but there is something we can take from this game. First up, we played, I think, a okay second half defensively. Offensively, we had problems the whole game. Matt McGloin came in and actually played pretty well. He had an interception, of course, that just wasn't really good, but still, I think he played a okay game. Michael Rivera as well had a good game at the backup tight end. He is a receiving threat we have on that tight end position. What did you feel was your biggest problem defensively this game? I think that we all know that our biggest problem was definitely Todd Gurley. We couldn't stop him at all, and yeah, that was just the biggest problem. We of course need to go home and take some notes about that and focus on some film and something in that thinking. And we also need to go out on the practice field and especially train against the one run, sorry, because we really couldn't stop Todd Gurley at all, let's be honest. Is there more questions? Is there anything around the QB position after Derek Carr's really bad performance today? First up, Derek didn't play horrible. He didn't play good, but he didn't play horrible. And we also need to say that both Amari and Crabtree are new receivers for him this year. He need to get a little bit better understanding with both those two and so on and so forth. So, of course, that's going to take time, but that's what we have the preseason for. That's what we have training camp for. That's what we have practice for. So it's gonna get better, of course, but no, there is nothing around the QB positions and any changes there at all. Maybe around the backup spot with Christian Ponder and Matt McGloin and our rookie, there will maybe be some changes, but let's see how it goes on the field in practice and just the next few preseason games. But Derek Carr is gonna be the starting quarterback at least in preseason week 2. Yes, folkens, jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi I så med. Håber, jeg kunne lide videoen. Jeg ved godt, jeg tabte stort i kampen, men jeg har virkelig brugt meget tid, også på det her efter kampen show, jeg lige lavede her med både Player of the Game, så snakke lidt om kampen, pressekonferencen bagefter. Jeg ved godt, mit engelsk måske ikke er det bedste i hele verden, men jeg prøver så godt, jeg kan. Og forresten, lige noget hurtigt. Jeg har ifølge ratings det dårligste hold i hele spillet. Lad være med at begynde at sige, at du skal sætte sværdskræn ned, og du skal lave dine sliders lettere.
Jeg har kun spillet én kamp, og St. Louis er et hold, der er 6 plus overall bedre end mig. De fleste hold vil være bedre end mig. Hvis vi begynder at tabe 10 kampe i streg, så må I gerne begynde at sige, at I skal til at lave lidt af sliders, eller sætte David Coltin ned. Men ellers, så skal I lige tænke på, at jeg er faktisk det dårligste hold i ligaen lige nu. Jeg burde tabe bare nogen kamp. Men tusind tak fordi I så meget. Hvis I kunne lide videoen, husk at smide et like på den. Subscribe til kanalen, hvis I kan lide det, jeg laver. Og jeg vil bare sige, håber vi ses snart igen.